Det er nogle flotte, farverige kjoler, du har her. Kan du fortælle os lidt om dem? Ja, det er sådan, at vi er kommet her fra organisationen From Street School, som hjælper gadebørn i Afghanistan. Vi er med her i verdensspejlprogrammet, og vi har nogle fine kjoler her. Det er sådan en afghansk kjole, og dem tager man på til f.eks. bryllupper, og man tager dem på til nogle til traditionel dans, som hedder Atan på afghansk. Og man plejer at tage dem på til henaften, som I kan se, så er der også nogle piger, som får henna på. Og det er faktisk typisk, det her kjole, de har sådan en spejle her, som I kan se hele vejen. Og så efterhånden, så bliver det moderniseret med, at de er lidt nemmere at bære, så er de ikke så tunge som dem her. Det er mere for modens skyld, at man laver lidt mere sådan et forskelligt design på dem. Men de kommer, altså den her for eksempel lang, men så kan man også få nogen, der går til knæ. Men man plejer at tage den på for eksempel til Eid, hvor man fejrer Eid efter ramadan. Så tager man hjem til hinanden og har fine tøj på, så kan det være, at man køber en af dem her, eller bestiller nogen fra, måske fra Afghanistan. Men jeg synes også, de er rigtig fine. Jeg holder også i de her traditionelle afghanske kjoler. Det er noget meget kraftigt stof, og ja. Blonde der, den er lavet af. Er det mening med, at det skal være så kraftigt? Jamen, det er fordi, jeg er håndlavet, og man går meget op i, at det skal være håndlavet, og det skal være altså, så god stof. Derfor kan man ikke undgå, og derfor kan man ikke tage sådan en stof, der er billig og lave det, for så ser det ikke så godt ud som det her, fordi det skal være original. Originale kjoler, og det er derfor, den er, som også holder den ret tung, fordi der er så meget udsmykning på, og der er ærmerne og ved nederdelen. Derfor. Man har også, altså, man prøver at holde det her gamle tradition med, at kjolerne var meget tunge, og derfor har man det her stof. Kunne man forestille sig, at det hårde, kolde vejr i Afghanistan, har det noget betydning for det? Jamen, nu hvor du siger det, det kan godt være for mange, mange år siden, hvor man sådan valgte, at det skal være lange ærmer, og det skal være sådan, som du siger, tung stof. Men jeg tror også, det er fordi, efterhånden så begynder man at lave det lettere stof, fordi at herhjemme er man, får man det helt vildt varmt, hvis man skal danse med dem her på, eller traditionelt dans også. Men stadig mange piger vælger de her modeller, som er tunge, fordi jeg synes, de er så smukt og med alle de her udsmykninger. Så hjælper jeg lige her. Ja. Du får lige ærmerne her. Eller? Du store ærmer. Du får lige en ærme herinde. Så er jeg klar til afghansk bryllup. Den er tung. Den er rigtig tung. Ja, det er nemlig. Yes. Sådan. Jeg plejer at have det på sådan her. Jeg er klar til bryllup. Wow. Så lige og lige så skal jeg have lidt hænder. Kom med. Man tager det.